Tusind tak. Vi vil gerne have lov til at spille den smukkeste kærlighedssang, der nogensinde er skrevet på dansk. Den hedder Kvinde min, og den lyder sådan her, når vi spiller.
solgte stadionkoncerter rundt omkring i hele verden. Hvor folk har ligget i sovepose i ugevis for at få billetter. Der plejer jeg på det her tidspunkt af koncerten at spørge folk på de indfødte sprog, højt og noget. Så svarer de tilbage, så lader jeg som om jeg overhovedet ikke kan høre, hvad folk siger. Spørg en gang til, og så springer det fuldstændig i luft, mine damer og herrer. Man skulle da være et skarn, hvis man sprang det over sådan en lørdag aften i Vordingborg. Så jeg tænker, vi prøver det lige. Kære Vordingborg! Kan I tåle mere violin? Jeg skal ikke om Bamses venner på en gang.